fædre. Hej Martin. Hej Dennis. Og nok en gang velkommen til Filmfædre Studie 1. Yeah. Skive. Skive. Southside. Southside. Ja. Yo man, I'm from the south side of Skive. Slice. Little slice. Ja, det er blevet tid til endnu en what if. Ja. Yeah. Den her omgang hjernegymnastik, hvor vi spekulerer i, hvem der ellers kunne have spillet rollen i en given film. Og i dag, der skal vi snakke om en Schwarzenegger-rolle. Vi skal snakke om Danko. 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 You're welcome. Og det er jo i... Det er jo fra filmen Red Heat, også kendt som en russer rydder op i Chicago. Ja, jeg havde lidt håbet, da jeg sagde Danko, du ville have sagt, you're welcome. Vi kan godt lige gøre det igen. Prøv lige at sige, hvad var det, du sagde, vi skulle... Danko! You're welcome. Men Martin, skal vi ikke starte med at gøre det, der vi nogle gange plejer at starte med, hvor vi prøver at definere, hvad det er, vi leder efter. Vi forestiller os jo, at Arnold Schwarzenegger har takket nej til at være med i denne Walter Hill action-klassiker. Ja. Så vi skal prøve at se, om vi kan finde en anden skuespiller, der kan fylde hans militærstøvler ud. Ja. Og hans jakkesæt, og hans utrolig kantede frisyre. Ja. Måske. Og det er jo det fede ved den her film, det er, at vi er jo ikke ude efter en, der nødvendigvis behøves at være et kæmpe brød. Altså, vi er jo ikke på samme måde fastlåste, som da vi snakkede om Conan. Ja. Hvor at vi i hvert fald begge to sad ret fast i, at det er nødt til at være en bøf. Det har ikke været godt med Steve Buscemi som Conan. Nej, ikke i 1982. Nej. Måske 83 har det været okay. Ja. Men du har selvfølgelig fuldstændig ret, at vi ledte efter nogen med en markant fysik. Ja. Og det er jo ikke, fordi en markant fysik gør noget her. Det, jeg tænker, at jeg i hvert fald har kigget meget efter i Ivan Danko, det er, han er jo den her, i forhold til amerikansk standard, uortodokse panser. Og han er jo sådan, han er jo lidt en kampvogn, altså han er en ustoppelig kraft. Ja. Han pløjer sig jo igennem amerikanske forbrydere, og også russiske forbrydere jo. Ja. Uden specielt meget skelen til lov og ret. Nej. Men han mener selvfølgelig, at han har ret. Han har jo sådan set, hans intentioner er jo gode nok. Ja. Men der er jo for eksempel også scenen der, hvor han sidder i bilen, og der kommer en fyr hen med et bat. Mm-hmm. Og Stig, han kan ikke parkere der, og hvor han så spørger, you know Miranda? Så, never heard the bitch. Hooligani. Do you know Miranda? Never heard of the bitch. Hooligani. Hooligani. Altså, han er ikke bleg for at slå på tæven. Nej. Så, jeg vil sige, en vis mængde fysik gør bestemt ikke noget. Men det skal være en skuespiller, der har den her autoritet, intensitet, altså hvor at der kan trumle. Ja. Om det så er med sin stemme, eller med store bøffer, eller hvad ved jeg, det må vi jo se til. Ja. Men i hvert fald en, der er tilpas intimiderende, og som du tror på, kan skabe respekt omkring sin person. Mhm. Og se godt ud i et lændeklæde. Ja. For det er jo faktisk vores første møde med Schwarzenegger, det med bare baller. Ja, det er rigtigt. Men jeg vil også sige, at den scene kunne også være lavet på andre måder. Altså, han prøver at komme ind. Grunden til, at de gerne vil vise den scene, det er, at de gerne vil vise, hvor stor, hvad det hedder, Arnold er. Eller Steve Buscemi. Ja, eller Steve Buscemi, hvor tynd han er. Ja, og hvis det havde været Willem Dafoe, så efter sigende, så skulle de have haft et ekstra stort lændeklæde. Ja. Rygtet vil jo vide, at han har en ordentlig svaber. Ja, men ser man ikke hans svaber i
Antichrist. Lars von Trier er citeret for at have sagt, at de var nødt til at bruge en penisdobbel i den film, fordi hans, den var så stor, at det var distraherende. Jeg håber simpelthen, det er rigtigt. Ej, hvor jeg elsker Willem Dafoe. Han er jo rigtig på mange måder. Også hvad angår peniser, åbenbart. Ja, et stort menneske. Ja. Det, jeg synes faktisk, Antichrist, og det har ikke en kæft med det her at gøre, jeg synes faktisk, det er en rigtig, rigtig fed film. Ja. Med, før vi begyndte at optage i dag, så sad du og jeg og havde en samtale omkring film, man kun kan se én gang. Ja. Vi har faktisk lige siddet ned på kafeteriet Føtex Bistro og fået frokost, og hvor vi så talte om, hvad hedder det, The Passion of the Christ, ja. hvor vild den var, og hvordan den sådan, min oplevelse i biografen, at den fik folk til sig rigtig og sidde og krybe i sædet, altså de fik myrer i bukserne. Ja. Så voldsom den var, og vi har snakket om tidligere i dag, Hereditary, ja. At jeg synes, det var en rigtig fed film. Ja. Og så købte jeg den bagefter, og den så stadig pakket ind i folie, fordi jeg kan ikke se den igen, og jeg har det lidt på samme måde som eller med Antichrist. Jeg synes virkelig, Lars von Trier, han ramte noget i forhold til at skabe en stemning i den her skov og i den her hytte. Ja. Og også altså, nogle steder, hvor den bliver så surrealistisk, hvor du har liget nærmest af en eller anden rev, mener jeg, der så bare kigger op og siger, chaos reigns. Ja. Altså, stemningen var så vild, men jeg kan ikke fortælle dig præcis, hvad filmen handler om, og så nogle gange, så har man lidt fornemmelsen af, at nu bliver den grænseoverskridende, bare fordi han kan. Ja, men han kan jo godt lide at overskride grænser, jo. Chaos reigns. Altså, ja. Og han kan godt lide at lege med noget, som er, jamen, som er, det er jo nærmest ondskabsfuldt, på en eller anden måde, ikke? Altså, og utroligt, så er han er ikke sexfixeret, men han er seksualiseret. Så det, altså, det er jo, man skal ikke se den film, hvad det hedder, fordi det der sker der i, men den har bare en eller anden råhed over sig, og meget nøgen, både i filmens udtryk, men også den, som filmen den viser, at den er, ja, bestemt, vanvittig. Men det var ikke Antichrist, det var egentlig bare en anerkendelse af, at Willem Dafoe har en ordentlig klæbert, og han er god i Antichrist, som jeg synes, stemningsmæssigt er en mesterlig film, men egentlig ikke en, jeg har brug for at se igen. Nej. Red Heat har jeg set mange gange. Ja. Men vi skal prøve at se, om vi kan finde en Ivan Danko. Ivan Danko. Må jeg fange an? Jamen, det må du da gerne. Jeg har jo som altid fundet tre personer til at være på min liste, og i dag har jeg to på min udskiftningsbænk. Okay. Jeg synes faktisk, den var lidt svær. Okay. Fordi at vi sidder jo fast i, at vi er nødt til at, altså udover at det skal være en troværdig pans og alt det her, vi er simpelthen også nødt til at have en, der på troværdig vis vil kunne spille russer. Ja, det er også det, jeg er lidt at gået efter. Ja. Alt det andet, jeg sagde, holder jeg stadig fast i. Jeg har prøvet at kigge efter nogen, jeg synes, der har den her autoritet, og som jeg tænker kunne spille en sej panser. Og igen, vi snakkede også i forhold til, da vi talte 48 timer, en, der kunne være en modvægt til, altså at Jack Cage skulle have en Reggie Hammond, altså et umage par, ligesom Rick skal have sin Murtaugh, og så videre. Ja. At Danko skal være en modsætning til Ritzik, Art Ritzik, som vi måske ikke tager senere. Ja. Men mit første bud var bestemt ikke den første, jeg tænkte på, men da jeg kom i tanke om ham, var jeg sådan lidt, okay, det kunne godt være fedt det her. Han har været med i actionfilmen før, men ikke så tit, hvor han har været actionmanden, en glimrende skuespiller, brite godt nok, men en mester i accenter også. Desværre også kendt for at være pissefuld og på rulleskøjter. Det er Oliver Reed. Men han har fysikken. Nej, for det er et godt bud, mand. Han har fysikken. Nu ved jeg så også godt, at jeg er lidt tavlig nu, fordi du har jo en kæmpe forkærlighed for de tre musketerer. Ja, ja. Men det er jo faktisk også et godt eksempel på, hvor han, fordi
Jeg elsker i de tre musketerfilm der med hvad hedder det, Michael York og Richard Chamberlain, okay. Hvordan at de forskellige musketerer har forskellige måder at kæmpe på, ja. Og hvor at Oliver Reed, den er grovere. Ja, han slår og sparker. Jamen, og det passer til ham, fordi ja. Han er også, hvis for noget tid siden snakkede vi om Brian Blessed, hvordan ja. han er ikke en græsk skulptur. Nej. Men du kan bare se, at han er brølstærk. Ja. Jeg er 100 på, og Oliver Reed, han har været stærk som en bjørn. Ja. Så han har en fysik, der gør ham stor. Et gudsbenådet skuespiltalent. Ja. Han kunne sgu sagtens slippe afsted med en russisk accent, tror jeg. Ja, ja. Og ligegyldigt, hvad for en skuespiller, du sætter ham op mod. Altså, ham og Jim Belushi ville også have været et umage marker. Ja, helt vildt. Så da den tanke lige sluttede med sådan lidt, det kunne godt være fedt. Mm-hmm. Og lidt noget andet, end vi har set ham i ellers. Ja. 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 Så Oliver Reed er mit første bud. Nej, det kan jeg jo rigtig godt lide. Jeg giver dig fuldstændig ret i de ting, du siger. Fordi Oliver Reed, jamen, han, altså, også han, da han blev op i årene, for eksempel, ja. Da han var med i Gladiator, ja, ja. Så var han stadigvæk sådan, rigtig god. Cool, han havde jo bare den der screen presence, ja. Og man kan sige, han kan være stor og bombastisk, ja. Men selv når han havde de der stille og rolige snakke, ja. Det var ham, der var, hvad hedder det, Maximus' lærermester, ja, som gladiator. Gladiator-træner, ja. Den tidligere, ja. Gladiator der. Hvad hed han? Promo... Jeg lige vil sige Prometheus, det er ikke det, han hed. Hvad fanden var det, han hed deri? Jo, den er væk. Det er også ligegyldigt. Men selv når de havde de der stille og rolige stunder, og hans stemme, den lige røg lidt ned. Ja. Du ved... Han gør det samme i Tre Musketerer, hvor D'Artagnan, han fortæller omkring, at han er forelsket i My Lady. Og så lige pludselig, så tager D'Artagnan sådan et smykke frem, og så ser han det. Er det ikke Aramis, han hedder det? Aramis? Jeg kan ikke huske, hvem af dem han er. Jeg tror faktisk, han var Athos. Det kan godt være, det er Athos, ja. Nå, Aramis, jo, det er Richard Chamberlain, og Porthos er ham, den krølhårede. Og jo, det er Arthos. Ja. Hvor han tager den frem, og så river han den ud af hånden på ham, og så ser han, jeg gav det her til en kvinde engang, ja. Fortæller han så. Det var dengang, han var. Han er jo gammel hertug. Ja. Og er adel, hvad det hedder, afstamning. Ja. Athos. Og det fede er, at han sidder der og fortæller om det, og den historie, der er, hvor han har fået Milady til, og hvor han har fået en brændemærket med det her, med at hun er, ja. Ja, men var hun spion, eller et eller andet, eller, det kan han se, at hun har fået, ja. Sådan. Og så er det, at han afviser hende, sender hende væk. Proximo, var det, han hed. Proximo, ja, Proximo. Ja. Men det er, han, jeg vil så sige, Oliver Reed, han var heller ikke altid kredsen med de film, han var med i. Nej. Altså, han har også været med i rimelig mange trashy film. Ja. Fordi, paychecks er paycheck. Ja. Men jeg synes et eller andet sted også, han forstod, at når han var med i de her low-rent actionfilm, ja. Så gav han sådan en over-the-top, ja. Performance. Ja. Og han kunne også netop være lidt mere low-key, når det... Så jeg tænker, at han kunne have været potentielt en stærk kandidat. Yes. Ja. Jamen, jeg tror måske, jeg har tænkt lidt det samme. Jeg er også ude i en engelsk skuespiller. Vi har snakket tit om ham. Måske ikke lige den her sammenhæng i en What If. Han er... Vi elsker ham i den ultimative filmfærdige film, siger vi altid. Og ja. Det er... Han er god som bad guy, men jeg kunne godt tænke mig, at vi prøver at tage ham ind her, og det er Alan Rickman. Ja. Og det er jo egentlig fordi, at jeg godt kan lide den måde, han snakker... Ja, det er jo ikke fordi, at tysk og russisk minder meget med hinanden, men han kan godt lave den her lidt stoiske, ja. Måde at være på. Og det der med, at han er stolt, ja. Er han god til, og han kan være monoton sådan. Og han laver dem der. Mm. Jeg tror sagtens, han kunne lave en russisk accent. Han er jo ikke den største, men han er en han var fandme en god skuespiller. Helt vildt. Jamen, jeg var et fremragende skuespiltalent. Ja. Og kunne spille hvad som helst. Og også med sådan et glimt i øjet. Ja. Og det er jo, Alan Rickman, det er jo ham, der spiller Hans Gruber i Die Hard, og det er også ham, der spiller Sheriff Nottingham. Ja. Det er jo
Wakeman var jo fantastisk. Ja. Ja. Simpelthen fantastisk. Cancel Christmas. Call of Christmas. Ja. Ja, og dejlig, dejlig mand. Yes. Fedt valg. Hvad er dit nummer to? Jamen, jeg opdager faktisk nu, at vi bliver på de britiske øer. Nå for og nu sagde du godt nok, at Alan Rickman er ikke den største mand. Jeg har fundet en, der er mindre. Nå. Og det er simpelthen vores kære, kære Bob Hoskins. Ja, jeg kunne simpelthen lige høre det på dig, da du sagde det, der var mindre. Igen, jeg er med på, at det går en lille smule imod det, jeg snakker om med, at man skulle have fysik med sig. Men så er jeg tilbage ved, når man har set ham i film som Mona Lisa og hvad hedder den, The Long Good Friday, hvor han er den her bulldog, den her pitbull. Jeg tænker, han skal måske... Altså, jamen, han ville være så ligeglad, når han kom ind i lændeklædet og sådan lidt mave og jamen, mega behåret. Man kan sige, at han skulle så... Han skulle kompensere sin lave statur med en forkærlighed for ultravold. Ja. Tænk, altså, at, jamen, og når han slår sig, jamen, det er ikke smukt. Nej. Det er beskidt. Altså, det er skaller, det er slag i bollerne. Ja. Og så videre, at det skulle være med den på. Men igen, ligegyldigt hvem du sætter ham op imod, så vil han også være en modpol. Men du kan også bare sagtens forestille dig ham som russeren, fordi han har jo sådan et officers ansigt og en lille tæt statur. Ja. Så han kunne være et sjovt valg. Det jeg er hooked. Og man kan sige, action Bob Hoskins er jeg altid tiltalt af. Ja, men jeg tager os tilbage til det amerikanske land. Ja. USA. Tror jeg, han er fra. Det er jeg ret sikker på. Og jeg ved ikke, hvor mange gange du egentlig har snakket om ham her. Det tror jeg, du har gjort rigtig, rigtig mange gange. Og du er helt vild med ham i en film, som hedder En mand ser rødt træ. Snakker du utrolig meget om. Nå! Og jeg snakker simpelthen om Charles Bronson. Ja, det gør du. Og jeg kunne godt tænke mig, Charles Bronson... Jeg synes, han er sådan... Han er stor. Ja. Men han har også det her lidt firkantet ansigt. Ja. Så hvis man lige rettede hans hår lidt til ham på, så kan stridt hår, men bare lige sådan, at han fik, og måske han fik fjernet sin... Jeg kan så fortælle dig, at læbekosten, der efter omkring 77, så var det til læbekosten gængsteder. Ja, okay. Så er det godt være, at han så den russer, der har en læbekost. Ja. Det må også, det er også sikkert også okay, men så ville det også være meget Charles Bronson. Men så tror jeg bare, at gøre noget ved hans hår, og jeg synes bare, at Charles Bronson som russer, det gad jeg sgu godt have set. Det tror jeg godt, han kunne. Jamen, jeg ved ikke, om man kunne lave accenten, men så var det nok lyde som en tysker, det ved jeg ikke. I Don Siegels telefon fra 1977, tror jeg, der spiller han jo en russisk KGB-agent, der skal forhindre et slags komplot, hvor Donald Pleasence han aktiverer en masse sleeper agents i USA, og der taler Charles Bronson bare med sin ganske almindelige accent. Og når du så er i Rusland, så taler alle også engelsk omkring ham. Så du skal bare acceptere, at nu skal du forestille, at han taler russisk. Ja, ja. Accenter var nok ikke det, han gjorde mest i. Men jeg er fuldstændig... Jeg vil godt give dig ret i, at den der... Altså, Bronson var jo skåret ud af granit. Ja. Og så jo sådan ud. Og en no-nonsense Charles Bronson russisk panser. Ja. Det kunne sagtens fungere. Ja. Absolut. Ja, absolut. Jeg tænker næsten, at han har spillet russer i en anden film, men det er lige telefonen, jeg bedst kan huske. Jamen, jeg kan sgu ikke huske det. Okay, jeg tager lige min udskiftningsbænk. Ja, gør du det. Den er kort, men distingueret. Jamen, apropos Charles Bronson, så har jeg valgt en af hans co-stars på min udskiftningsbænk. Det er Lee Marvin. Ja, selvfølgelig. Simpelthen også på grund af altså, det værbitte ansigt. Ja. Ja, cool fyr. Og så har jeg også Everett McGill, som vi jo husker som en af skurkene fra Under Siege 2, hvor han spiller Penn. Ja. Og så er han Major Powers i Elitesoldaten med Clinton. Ja. En fed underbrugt skuespiller, synes jeg. Men han har den der, han er sådan høj og meget slank, men også lidt, ikke stor på samme måde, som Bronson var stor og sådan noget, men det kunne han selvfølgelig blive. Men han har den der naturlige intensitet og autoritet. Altså, og når du,
og har måske et ansigt, hvor han ikke ser super rar ud. Ja. Er også bad guy i Wes Craven's The People Under the Stairs. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Men hver eneste gang, jeg ser Twin Peaks, hvor han spiller Big Ed, ja, der bliver jeg så overrasket over, hvor sød han er. Ja. For der er han bare gennemført rar. Ja. Og det kan han jo godt være, jo. Jamen, det er jo lige præcis det. Ja. Så han var faktisk den allerførste skuespiller, jeg tænkte på. Ja. Men mit tredje valg er også havnen på en amerikaner, fordi lad os da gøre russerne til amerikaner. Fed karakter skuespiller, synes jeg. Jeg er tosset med ham i Deliverance og Heat. Og hvad hedder det? Hvorfor er den nu væk? Runaway Train. Ja. Men allermest er jeg vild med ham i Anaconda. Det er John Voight. Ja, selvfølgelig. Det her, det vil være, altså først og fremmest Action Void er faktisk helt okay, ja. Og han var også i god form i sin yngre dage. Jeg elsker, at han kan spille næsten hvad som helst, og han er bare ikke bange for at spille et dumt svin heller. Nej. Det her, det vil være en rolle, han rigtig kunne mæske sig i, så han kunne få lov til at gå all in med, fordi John Voight, han kan være underspillet, og så kan han være max overspillet, ja. Som for eksempel Anaconda, men ja, min klare fornemmelse er, han ved præcis, hvad for en film han er med i. Så hans, I kan ikke se, jeg sidder og laver gåseøjne lige nu, hans peruvianske accent i den film er, jeg ved ikke hvor. Så han vil helt sikkert gå all in på the Russian accent. Ja. Men jeg tror, det kunne være sjovt. Ja, det tror jeg også. Og det vil være noget andet end det, vi er vant til at se ham i, for det er jo ikke mange gennemførte actionfilm, vi har set ham i. John Voight, ja. John Voight, ja. Så han er mit bud nummer 3. Jamen fedt mand, John Voight. Han er blevet underlig på det sidste. Jeg tror, han har været et stykke tid, for at være helt ærlig. Men jeg synes, han var noget af det sidste, han var med i, det er den der serie, der hedder Ray Donovan, sammen med Liev Schreiber. Og hvad han hedder? Hedder han Eddie Marsan, eller sådan en britisk skuespiller. Men hvor han spiller hovedpersonens far, som er sådan en serieforbryder, bare rigtig lowlife. Ja. Og det klæder ham helt vildt. Jesus. Altså, det er bare en gammel læderfrak, han tager på, og den passer perfekt. Fedt, mand. Ja. Så, men må vi høre din udskiftningsbænk? Ja, det må du gerne. Jamen, jeg har været lidt rundt omkring. Jeg har tænkt i mange forskellige. Jeg har også været lidt hen i kvinderafdelingen. Og jeg har tænkt lidt på Gina Davis. Ja. Synes jeg, det kunne være spændende. Og så har jeg tænkt lidt på Birgitte Nielsen. Ja. Fordi hun er jo ret stor, ikke? Du er lige mit ur. Casio. Så har jeg faktisk også tænkt på Scott Glenn. Nå! Ja, fordi han har det der lidt firkantede, furede ansigt. Ja, bestemt. Og så sagde min kone på et tidspunkt, hvad med ham der, der smed Aliens? Ham der er androide og sådan noget. Nå, Lance Henriksen. Ja. Jo, der er noget der. Men det bliver heller ikke ham. Og jeg var også hen og tænke i Stacey Keys faktisk i den her. Det var jeg også hen og tænke i. Men jeg ved ikke, om Stacey Keys var... Altså, en eller anden sted her, så har jeg... Den ligger lidt imellem Stacey Keys og den der, og hvad det er den, som jeg har valgt som den sidste pladsen. Altså det er at sige, hvis det er en person, der er god nok til at vælge Stacey Keach af pinden, så ja, må det men, være... Men det er det, fordi jeg tror, at det her, det er... Der er noget, det er William Hurt, jeg har valgt som den sidste. Ja! Yeah. Fordi jeg synes, William Hurt igen har den her lidt historisk, han kan være monoton. Er meget rank, synes jeg, som person, sådan. Ja. Yeah. Der er et eller andet sådan ved ham, sådan, jeg godt kan lide, som er meget seriøst. Yeah. Og det er Danko hele tiden. Ja, han er ikke meget med på den. Nej. Nej. Og William Hurt, han spillede jo også russisk panser i Gorky Park. Ja, det gjorde han nemlig. Ja. Sammen med good old Brian Dennehy. Brian Dennehy. Ja. Brian Dennehy kunne også godt have været cool som Danko. Ja, nu du siger det. Ja, jamen, så er vi tilbage netop det der med den ustoppelige kraft, ikke også? Ja, ja. Altså, sådan den der middelalderen russer, der skal tilbage og finde ham her, han har bare let efter. Wow. Ja. Yeah. Ja, men min det er William Hurt. Og jeg kan bare godt lide William Hurt igen, ligesom han er i Mr. Brooks, sådan og
jeg tager også ting på Gorky Park, jo. Altså, tror jeg. Sådan lidt ubevidst, egentlig. Jo, men også, du sagde det også sidst, da vi snakkede Jack Cates, hvor jeg havde William Hurt på som en potentiel Jack Cates. Altså, det med, han var en meget modig skuespiller. Ja. Altså, altså der er langt fra Kiss of the Spider Woman til History of Violence til Altered States til Gorky Park. Altså, han kom vidt omkring. Ja. Og var villig til at være med i nogle film, der også var til tider spøjse. Ja. Han er en sjov skuespiller. Eller han har sådan, han er underfundig på den der måde, at han det er øst og vest nogle gange, så det er aldrig sådan, han har sådan en klar linje, for eksempel som Bruce eller Willis eller som Stallone og Schwarzenegger. Men det, jeg gad godt at se ham i sådan noget som det her. Ja. Altså, jeg er nødt til at sige, en film, jeg rigtig gerne vil se med ham, jeg havde faktisk bestilt den, men så forsvandt den i posten. Det er Body Heat. Den har jeg stadigvæk til gode at se. Body Heat, med ham og Kathleen Turner og Richard Crenna er med i den. Ja. Altså, det vil sige, det er også tre stærke skuespillere at sætte sammen. Jeg har den til gode endnu. Ja. Det tror jeg, har set. Jamen, det er også det. Jeg tror, det er fra 83. Jeg tror faktisk, min søster var en af dem, som hun sådan havde fundet frem. Sådan. Men jeg hørte, den er lidt lummer, er den ikke? Jo. Men jeg tror, hun var ret glad for William Hurt. Jeg tror altid, hun synes, at William Hurt var lidt fræk. Ja, og man kan sige, ligegyldigt om det passer eller ej, så fordi det nu er blevet optaget og lagt på internettet, så er det en sandhed. Så er det en sandhed. For the internet never forgets. Præcis. Nå, skal vi lige prøve at opsummere? Ja. Runde 1, det var Oliver Reed og Alan Rickman. Ja. Runde 2, det var Bob Hoskins og Charles Bronson. Og runde 3 var John Voight og William Hurt. Altså, jeg kan utrolig godt lide Bob Hoskins, at han skulle være det. Det kan jeg virkelig godt lide. Jeg synes, det kunne være mega sjovt. Og det er jeg også enig. Jeg skal blankt indrømme, at mit stærkeste kort, synes jeg jo selv, er Oliver Reed. Også fordi, at han har den fysiske størrelse. Det er også rigtigt. Og intensiteten. Og hans portræt af Danko vil være så uberegneligt. Ja. Fordi han også var pisse uberegnet. Ja. Men du kan i hvert fald være sikker på, at det vil på ingen måde ligne det, Schwarzenegger havde valgt at gøre. Men det er rigtigt. Altså, han vil være så meget medfordægter, at han simpelthen vil leve af vodka hele dagen. Altså, han spiller også, altså, nu vi snakker med Reed, han spiller jo også med i Treasure Island, hvor han spiller Billy Bones med... Ja. Den, har du set den? Som barn, ja. Den, fuck, den er fed. At han er så god til at spille en drunk, altså smadret on the edge. Sådan, Og det er jo også, jeg tænker også, det ligger ret tæt til vesten for ham. Mm. For han var jo en såkaldt hellraiser. Altså han drak, altså han levede livet til fulde. Ja, hvornår er det? Den fra 87? 88, mener jeg. 88? Jeg tror, det er 88. Okay. Jeg tror, det er året efter Lethal Weapon. Ja. Ja, han er selvfølgelig oppe i årene, men det gør jo ikke noget. Nej, men det er jo også det, jeg bliver enig med, selvom at Danko, altså jeg vil helst have, at Danko skal være fra sidst i 30'erne eller op efter, fordi han skal stadigvæk have set noget shit. Ja. Så jeg synes, Danko skal være moden. Ja. Men det kan man sige, alle de skuespillere, vi har valgt, er jo modne på det her tidspunkt. Eller i hvert fald i stand til at se moden ud. Jamen, men er der nogen af mine, du kan lide, du tænker, at det kunne være spændende? Nej. jeg kan se alle tre. Man kan sige, den af de tre, du har, den, der ligger tættest på Schwarzenegger, det er jo Bronson. Ja. Og man kan sige, hvis du vælger Bronson, så får du jo også hele hans filmografi med i bagagen. Ja. Hvis man nu kigger lidt på det, så kunne Charles Bronson og The Reed godt lidt minde om hinanden af en eller anden, altså undskyld sammenligning, men de har sådan et eller andet, begge to, sort hår, lidt gritty looket. Jeg er simpelthen nødt til at sige, at Charles Bronson i 1988, han havde bestemt ikke sort hår. Mange gråhårede på det her tidspunkt. Ja, det kan du edderbrudere med tro. Ja. Men de har været sort håret, altså de er... Jeg er med på din Oliver Reed og din, hvad det hedder, Bob Hoskins. Ja. Så må du godt vælge en af de to.
Jamen, så er jeg nødt til at sige, jeg vil klart helst give den til Oliver Reed. Så tager vi Oliver Reed. Men det er et farligt valg, Martin, fordi ja. Vi ved ikke, hvad han kan finde på. Nej. Så det kan godt være, at vi skal have Bob Hoskins på speed dial. Ja. Ligesom Brian De Palma, der, hvad hedder det, de skulle optage De Overvindelige. Hvor, jeg så faktisk lige interviewet med Bob Hoskins her i går, hvor han sidder og fortæller i sådan en late night talk show, det der med, at jamen, så sad jeg blev kaldt til et møde med Brian De Palma, eller Brian De Palma, og så siger han jo så til mig, hej Bob, dejligt, du kunne komme. Altså, du skal egentlig vide, at vi vil helst have Rob De Niro sådan her rolle, men han gider ikke rigtig at sige ja eller nej. Og hvor Bob Hoskins, han siger, tak for L-O-R-T, ikke? Ja. Så, men hvis Robert De Niro ikke gider at tage rollen, vil du så gøre det? Ja, jamen, selvfølgelig, hvis jeg er ledig, men altså, jeg gider jo ikke at sige nej til andre aftaler. Ej, men det er fair nok. Og så på et tidspunkt, noget tid efter, så sidder han så derhjemme og får morgenmad sammen med konen og læser i avisen. Og så, nå, jamen, okay, men Robert De Niro skal spille Al Capone. Nå, jamen, godt til ham. Og så kommer der, og så åbner hun posten og siger, det er til dig, Bob. Nå, så åbner han så. Og der er så et brev fra Brian De Palma, altså tak for din tid, ja. Og en check på $200,000, ja. Hvorefter Bob Hoskins han ringede til Brian De Palma, og så sagde, Brian, hvis du nogensinde får brug for mig til ikke at spille med i en anden film, ja. Så siger du bare til. Ja, for det er de nemmeste tjeneste penge, han nogensinde har haft. $200,000 for at holde møde, for at være en måske, ja. Med forbehold for at sige nej. Ja. Det er gode penge for... Det er gode penge. Så vil jeg også gerne ikke være med i en Brian De Palma-film. Ja. Og jeg vil godt gøre det for det halve. Ja. På trods af, at jeg er dobbelt så højt som Hoskins, cirka. Men du kan gøre det for 10.000. Jeg vil have gjort det for en halv liter cola. Ja. Ja. Nå, prøv, så bestemmer jeg simpelthen, at vi giver den til Oliver Reed. Fedt. Fordi det er også lidt uventet. Det er ikke Hvorfor så... har jeg ikke tænkt på Oliver Reed? Det er derfor, du har mig, Martin. Det er derfor, jeg har dig. Ja, jeg havde heller ikke tænkt på James Garner som Jack Cage, så det, sådan kan vi komplementere hinanden, ja. Du og jeg. Ja. Men Martin, inden vi holder, over min højre skulder, der hænger en mand med nakkegarn, der sidder perfekt med bukser, der sidder perfekt med cowboystøvler, der sidder perfekt. Og med et blik, der kan bore sig direkte ind i din sjæl. Det er jo selvfølgelig vores kære Patrick Swayze. Ja. Kunne Patrick Swayze have spillet Ivan Danko? Ja. Okay. Ja. Ja. Hvorfor kunne han ikke det? Det siger han heller ikke, han ikke kunne. Hvis han både kunne spille Jack Cage og Richie Hammond, så kunne han også godt have spillet Ivan Danko. Jamen, jeg modsiger dig jo ikke. Nej. Så ham sådan går rundt og sådan og bare skue. Og være brysk. Ja. Og lave sådan en hønserøvsmund. Jeg tror, at Swayze vil have en oprigtig udfordring med at tøjle sin charme lidt. Altså at skulle være den her super stoiske hele tiden. Mm. Fordi han var jo en gennemført charmerende person. Man kan sige, i Roadhouse for eksempel, der er han jo også et eller andet sted den stoiske helt i mange sammenhænge. Mm. Men der er jo et tidspunkt, hvor han lige får lov til at skrue lidt på charmen. Ja, men altså, jamen, og hvor han... Altså, han ville nok have grint lidt af Danko, sådan. Hvad mindre han fik noget andet at vide. Altså, det kan også have været, at de har bare filmet ham hver gang, han var sådan var. Sådan lige, når han kom ud af toilettet. Det nu! Ja, lige før han skulle på toilettet. Baby, please don't hurt me this way. Giv ham en fast diæt af Movicol. Ja. Movicol og svisker. Ja, svisker. Så man kan se, at han sin bider sig, når han sådan, han har sådan noget med, at han går, og når han sådan virkelig ser intens ud, så strammer han lige kæbemuskler, så de bliver strammet lidt. Jamen også, hvis du ved ikke, om du har prøvet det her i dit voksne liv, hvis man sådan virkelig, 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 virkelig skal på tønden, ja. Altså som nu er det ved at være kriminelt, og skildpadden er lige ved at tage hovedet ud af skjolden, ikke? Ja. Ja, det kan jo ske for en vær, jo, for eksempel, hvis man er på Bornholm. For eksempel, ja. Men hvor, at der kan kroppen jo simpelthen også fysisk begynde at ryste, fordi at du bruger alle dine kræfter på at... Ja. Og holde tingene indenfor. Ja. Og det kunne godt være, at han var sådan en, der bare... Altså, at det ville være vejen ind til Swayze's Danko. Ja. Bare
proppe ham smækfuld af svisker og bovikol. Ja. Shit, han er intens. Nå, jamen prøv at høre, det, vi giver den til Oliver Reed og til den gode Swayze. Nok en gang. Nok en gang. Men tak til jer, der var med på en lytter. Tak fordi du gad være med i dag, Martin. Ja, det har du været. Ja, men fedt, I gad at lytte med. Håber, I vil gøre det en anden god gang. Og så skriv endelig til os inde på Facebook eller på Messenger. Vi hører rigtig gerne fra jer med enten det ene eller det andet. Og ellers så må I jo rigtig, rigtig gerne lige kaste nogle stjerner efter os ind på den podcast-tjeneste, hvor du lytter til os. For det hjælper os med at komme længere ud i landet, og sågar i udlandet. Men, det skal ikke være kaste stjerner, I kaster efter os. Så længe det er stjerner, så er det sgu okay. Og filmstjerner. Præcis. Martin. Dennis. Det var det. Vi ses. Det var det. Vi ses. Hej.